Vi har fået en liste af nogle spørgsmål her fra nogle journalister, som var venlige at skrive til os, men åbenbart ikke vil sende hjælp for at få os væk fra den her fucking ø. De spørger, hvad det værste har været for os herude. Hvis min ekskone kommer, så er det bare fandme lort. Så spurgte de os også, hvordan det er at være herude. Det er fandme koldt. Nej, det er hyggeligt. Det er kun mig og dig. Den rører mig. Ja, det er kun mig og dig. Så pas nu på! Der er også en, der spørger, om du har været ude at slås med hajer. Nej, jeg har ikke, men jeg vil gerne. Fordi det er ligesom, hvis du slås med min ekskone. Okay. My nipples are getting cold. Jeg bliver grød på sig. De spørger også, hvad vi synes om vejret. Det er okay. Hvis I havde 4 timer til at vælge, hvem der skulle dø, hvem skulle det så være? Dig. Hvorfor mig? Det er fordi, der er en plads til dig i verden, Christian. Christian, hvornår skal vi hjem? Jeg giver historie. Jamen, det er sådan, min mor. Har din far lært ordet fisse ordentligt? Fisse. Fisse. Fisse? Fisse. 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 Mit navn, det er jo Lækre Lars. Yes! Ah, min skattemus. Jeg forstår dig. 100 paper, hvor du er så lækker, ikke? De Harry Potter-briller der, ikke? De der hofstertænder. De der redigeringsskills. Og fissegardet. Jeg bliver jo helt lederne. Det er ikke noget problem.